Hvordan man håndterer den psykologiske mekanisme, jamen det er jo klart, at hvis Folketinget beslutter sig for, at det skal være her, man graver ned i jorden, så må vi jo så sige, nu har vi gjort, hvad vi kunne for at undgå det. Den dag, hvis det så sker, det håber jeg ikke, det sker, jeg tror ikke, det sker, men hvis det sker, så må vi jo på at sige, okay, så må vi se at få det bedst muligt ud af det jo. Sådan er det jo altid. Og andet er der ikke at sige til det. Altså, vi kan jo ikke blive ved med at... Altså, hvis først de har gravet det ned, så ligger det der jo. Så er kampen jo slut. Så må vi jo ligesom prøve at få det bedst muligt ud af det, og holde dem til ild med at holde øje med det, og følge med i, hvad der, de målinger og så videre, ikke? Så vi kan sige, at der er styr på det, det må vi da håbe, der er. Det tror jeg som også, at man satser alt på, man graver ikke ned, og så siger man, det var så det, men man vil holde kontrol med det, og vi vil følge løbende med i det selvfølgelig. Det vil Kerteminde Kommune gøre i målingerne. Ja, men altså, nu er der jo mange borgere, der sådan er skræmt over sådan et atomdepot. Hvordan forebygger man, at de sådan er skræmt for det? At vi løbende følger med. Vi løbende holder øje med de målinger, man foretager, og hvad risikoen ved det er, og informerer borgerne om det.